I denne film skal vi kigge på noget af det mest enkle, nemlig hvordan vi udgiver vores padlet til skoletube. Jeg har her en padlet, som jeg slet ikke har lagt noget ind på, og det er fordi, jeg vil have mine elever i klassens kanal til at skrive alle mulige idrætsgrene ind på denne padlet. Så der behøver sådan set ikke at være mere end det her, og så mit oplæg til eleverne. Derfor vil jeg nu gå ind her, og så gå op her under Share og vælge den blå fugl, der her blot er fuglen i sin silhuet. Og så giver jeg min. Padlet en titel. Og udfylder alle oplysninger. Og lægger den ind i klassens kanal. Den har jeg her. Og siger udgive medie på skoletube. Sådan. Så kan vi gå til medies kanal. Den ligger herinde i vores kanal og herfra kan eleverne altså bare gå ind og dobbeltklikke, så kan Ole skrive fodbold, han skriver svømning og så videre. For eleverne er lyst til at få pladsen lidt større, ja så går de bare ned her og vil jeg se i fuld skærm, så har man altså meget bedre plads til at skrive endnu flere idrætsgren. Men på den her måde, der fik jeg altså lavet en udgivelse til vores kanal på SkoleTube, og det betyder altså også, at vi både kan se og for den sags skyld arbejde videre, hvis rettigheden er til det, inde i kanalen her. I den næste film, der kigger vi på nogle af de andre eksportfunktioner, vi har inde i Padlet.